De her mennesker deler faktisk meget mere, end man skulle tro. Om et øjeblik vil vi vise dem, hvor meget de faktisk deler. Hej alle sammen. Tak fordi I er kommet. Jakob, vil du stille dig der? Og Henrik. Henrik var for 7 måneder siden involveret i en voldsom motorvejsulykke på E20. Den dag kørte Jakob forbi. Han tog et billede af ulykken og delte det på nettet. Nej. Mikkel og Josefine. I to har delt den samme fake news artikel om nogle flygtninge, der havde voldtaget en skolelærer. Sådan noget deler jeg faktisk ret meget af. Kirsten. Og Magnus. Magnus. Kirsten. Hun er din mor. Det ved jeg godt. Kirsten, den 17. oktober 2018, der delte du din søn Magnus' profilbillede 7 gange. Gud. På 1½ time. Jeg tror kun, jeg delte den 1 gang. Mor, det er ikke sådan, det... Det er bare sådan et godt billede af dig, altså. Daniel og Johan, hvis I vil komme op her. Louise har I faktisk set før. I har nemlig begge to delt en video af Louise. En meget privat video, som det kun var meningen, at Louises daværende kæreste skulle se. Den har jeg faktisk også delt. Skal jeg... Ja, så skynd dig op og stå igen. Men det er meget rart at vide, at man ikke er den eneste, der har delt videoen. Sådan. Jeg deler faktisk meget hjemme på nu. Det er ikke det, der er pointen. Lige under overfladen kan fuldstændig fremmede vise sig at være nogen, der deler live-transmitteret terrorangreb. Ej, det kan jeg faktisk godt se. Man kan faktisk stadig godt finde den. Det er ikke meningen, I skal... Rabiate holdninger og diskriminerende udtalelser. Og nogen, der forsvarer, at de deler ting, de ikke burde, fordi der alligevel er så mange, der gør det. Gud, jeg troede kun, det var mig, der delte den slags. Karoline, Lasse, I har begge to delt den der frygtelige TV2-kampagne. Det er simpelthen det værste følelsesporno, jeg har set i mit liv. Klaver og violiner, hvor er vi fælles om alting. Den er da sød. Den var så god. Jeg magter det ikke.